glædelig påske. Glædelig påske selv. Sådan er det. Påsken, det er jo en speciel tid, og jeg kan godt lide at lige spørge dig, Egon. Velkommen. Du er præst. Ja. Jeg vil gerne lige høre, nu når vi har danset, når vi har festet, når vi har sagt kykeliky, når vi har pustet æg ud, og når vi har gjort alt det, man gør i påsken, så kan jeg godt tænke mig at høre, rent faktisk, hvordan forholder det sig? Hvorfor er det påske? Jamen, det er jo kirkens skyld, at vi hele taget har påske, og vi holder påskeferie. Hvis vi ingen kirke og kristendom havde haft, så havde vi slet ikke haft nogen påske, og heller ikke altså påskeferie. Fordi det er jo historien om, hvordan det endte med Jesus, da han gik på jorden, der er grund til, at vi holder påske. Han var sammen med sine venner om torsdag aften, det vi kalder skærtorsdag, og der sad de og spiste, fordi de holdt fest. Og så endte det med, at han, da de havde spist, drukket vin og spist brød, så gik, så gik han en tur med ud i den park, der hedder Getsemane have, for han gik egentlig ud for at ville bede til Gud, men så kom politiet og arresterede ham. Nå. Judas havde jo stukket ham, havde ringet til politiet i forvejen og sagt, hvis vi har fat i ham, så er det nu. Fordi Jesus havde en masse venner, alle synes jo, han var en fyr, de meget, meget godt kunne lide. Han sagde sådan nogle gode ting. Han havde nogle få fjender, nogle der ikke brød sig om ham. Og det var alle dem, der sådan sad på magten, og som han jo angreb med det, han sagde. Hvorfor kunne de ikke lide ham? Jamen, fordi han jo blandt andet sagde, at de troede på ypperste præsterne dengang, det var ikke rigtigt. Og det, han sagde også noget om, at folk måske indrettede deres liv efter nogle forkerte principper, og det kunne de så ikke lide. Så ypperste præsterne sendte simpelthen politiet ud og arresterede ham, og så var han i forhør hele natten, hele torsdag nat. Og næste dags morgen blev de enige om at dødsdømme ham, og så gik de op til den romerske general, som beherskede landet på det tidspunkt, Pontius Pilatus, og sagde, vi vil have Jesus slået ihjel. Og det sagde han så ja til. Han vred sig godt nok lidt ved det, for han synes jo egentlig ikke, at Jesus havde gjort noget forkert. Hvorfor siger han så ja? Jamen det var jo fordi folk de råbte og skreg, ikke, og lagde sådan en gruppepres på ham. Så han var bange for mængden? Simpelthen, ikke? Altså ligesom vi kender nu om dagen, hvis aviserne sådan rigtig liner op, ikke, så kan de også få magthaverne og politikerne til at gøre hvad som helst. Det var det samme, der skete dengang. Han ville ikke have dårlig pres. Netop. Og så måtte Jesus jo afsted. Han bar så sit kors, for det var den måde, man slog folk ihjel på dengang. Uden rettergang, uden noget? Fuldstændig. Altså rettergangen var foregået om natten, altså. Han var blevet forhørt der om natten. Og så bar Jesus sit kors op på sådan en bakke, der lå lige uden for Jerusalem, hvor det her jo foregik. Og så blev han slået ihjel ved, at man simpelthen slog nogle søm igennem hænderne på ham og fødderne på korset. Og så rejste man korset op, og så skulle man hænge der. Og det var meget lidt behageligt, fordi det er jo nede i Israel, ikke? Og det er meget varmt og uden noget at drikke, så man dør simpelthen af tørst og man fik jo også eddike i stedet for vand, eller netop ikke, og det var så også for at genere ham, ikke? Da han sagde, at jeg tørster, så tog de sådan en lang stang med en svamp, som de havde dyppet i eddike og stak op til ham, så kunne han suge lidt på det. Og så havde han en pigtråd på... Ja, han havde jo en kongekrone, sagde de, han havde på, men de havde jo igen lidt vildt drillet ham, ikke? Så i stedet for at lave det af guld, så havde de lavet den af sådan nogle grene med torne i, og den havde de så trykket godt ned fast over hovedet, så den kunne stikke lidt ind i hovedet på ham. Det døde han jo, så er det vores meningen. Og så sent om aftenen, der kom hans venner, de havde så fået lov til at pille ham ned af korset og begrave ham. Og dernede begraver man jo ikke folk, ligesom vi gør sådan ned i jorden, fordi hele Jerusalem ligger på en stor klippe på et stort bjerg, så det er simpelthen ikke til at lave sådan nogle huller ned i jorden, vel? Så man har lavet sådan nogle huler i stedet for ind i klipperne, hvor der er sådan nogle hylder, og der blev Jesus så lagt ind, og så blev der skubbet en stor sten foran døren, og så var han jo begravet. Det var fredag aften, og alle hans venner, de var selvfølgelig smadret kede af det, ikke? Nu havde de mistet deres gode ven, og alt det, han havde gået og sagt om, at han var Guds søn, og han skulle sejre over det hele, ja, det synes de også ligesom, det var ikke rigtig meget bevendt. Nu lå han derinde med stenen foran. Og hele lørdagen var han jo så i går, ikke? Lørdag, der var han så død, og der skete ingenting. Men søndag morgen, så ville nogle af hans veninder ud, Maria Magdalene blandt andet, som var Jesus' rigtig gode veninde, ville ud på kirkegården med nogle blomster til ham, ligesom vi gør, når der er nogen, der er blevet begravet. Og da hun så kom derud, så opdager hun, at den der kæmpe store sten, der er foran hullet, ind til klippehulen, er væk. Det er altså lige præcis nu i dag? Ja, og så bliver hun selvfølgelig meget, meget forskrækket, og står og kigger sig lidt omkring, og så går der en mand og river sådan i bedene, og så tænker hun, det er nok havemanden, der går og passer haven her. Og så spørger hun ham, om han har set nogen, der har været at stjæle Jesus. Det var den første idé, ikke? Der har været nogen, og hugger ham simpelthen. Og så pludselig siger den der havemand, jamen det er jo mig, der er Jesus. Og så bliver hun selvfølgelig endnu mere forskrækket, fordi så vidste det sig, at han altså var blevet levende igen. Og det er derfor, vi fejrer påske, fordi Jesus, han er blevet levende igen. Og dermed har han jo vist os, at alt sådan noget, som ser ud, som om det er rigtig dødt, det er det måske slet ikke i virkeligheden. Heller ikke vi mennesker, når vi dør og bliver begravet. Så lever vi videre på et eller andet tidspunkt i himlen eller i paradiset. Ja, men hvem siger det? Jamen det siger vi jo så i kirken, og det tror vi på passer. Ja.
Men det er selvfølgelig svært at forstå, fordi det er jo noget vrøvl, ikke? Altså, man kan jo ikke blive levende igen, når man er død. Det er vi helt overbevist om. Indtil vi måske får tænkt os om at sige, er det nu rigtigt? Fordi der er jo også andre end mennesker, der kan dø. For eksempel kunne et venskab kan dø. Ikke? Hvis man har en veninde, der så pludselig siger, nu har jeg overhovedet ikke snakket med dig mere, og vi to skal aldrig mere være sammen, så bliver man meget ked af det, fordi så er det jo ligesom venskabet her er dødt. Og så kunne det ske, at når der er gået et stykke tid, så pludselig ringer hun veninden og siger, hej, kommer du ikke hen og få en kop te? Eller jeg giver en cola. Jeg vil gerne være veninde med dig igen. Og så kan man sige, så kom der ligesom liv i det der venskab en gang til. Så vi kender godt det med, at der er ting, der er døde, men bliver levende igen. Jeg kendte også engang en pige, hun drømte den nat, at solen aldrig ville stå op mere. Og så pludselig vågnede hun ikke. Hun var helt sådan hvid i hovedet af sved og angst og sådan noget. Tænkte, nej, så skal det blive ved med at være nat. Så kiggede hun lige ud af vinduet, og så hun, at solen den kom op. Så blev det ligesom lyst igen, selvom hun troede, at nu skulle der være mørkt altid. Så vi kender godt lidt der med, at man kan få noget dødt til at blive levende. Men du har ret i, det er rigtig svært at forstå. Og det er også derfor, vi bruger sådan nogle, vi kalder det i kirken jo symboler, til at forklare det. Ja, vi bruger det ikke bare i kirken, vi bruger det jo hele tiden, når vi holder påske. Vi ser, at jeg har taget en påskehar med. Fordi påskeharen, den er jo speciel ved, at den... Hvad gør den? Ja, man siger, den lægger påskeæg. Men har kan jo ikke lægge æg. Det kan de godt i påsken. Så lægger de røde æg i påsken, og så kan man finde dem ude i sin have, hvis man er rigtig dygtig til at lede efter dem. Og gider lede længe nok. Simpelthen. Og det er fordi, at ægget er nemlig et rigtig godt symbol på at forklare, hvad det er, der sker, når noget dødt bliver levende. Jeg har taget en æske med her, og her kan I se, her har jeg noget, der i hvert fald er dødt. Det er en sten. Den er død, ikke? Det er en helt almindelig sten. Men der har noget andet, som næsten ligner en sten. Et æg. Og det ligner næsten en sten, ikke? Det ligner næsten noget, der er helt dødt. Men at hvis man tager sådan et æg og lægger det ind under en høne og lader det ligge i lang tid, så kommer der noget levende ud af det, nemlig en kylling. Og det er derfor, vi bruger påskekyllingen også hos os til at fortælle om, at noget, der ser så dødt ud, egentlig godt kan gemme noget liv i sig. Vi kender det også, når vi sår i haven. Så lægger vi sådan nogle små frø ned i jorden. Tænker, de små visne frø, de kan ikke blive til noget. Og så vander vi det lidt, og solen skinner på det. Og pludselig kommer der nogle grønne spirer, der kan blive til flotte blomster og flotte planter. Igen noget, der så sådan helt dødt ud, som om det ikke fandtes mere, kan blive levende og flot. Og det er det, vi i kirken hele tiden taler om, når vi snakker om, at noget dødt bliver levende. Jeg har også taget en kylling med. Nogle af de rigtige kyllinger, jeg er gået med, har en her, for ligesom at vise noget, der kan komme ud af ægget. Den kan ovenikøbet sige noget. Kan I høre det? Og den skulle man tro var helt død, men alligevel kan den også sige noget. Og vi må altså bruge sådan nogle tegn for at fortælle hinanden om, at selvom vi for eksempel går på kirkegården og begraver et dødt menneske, og smider jord på og lægger en sten på, og tænker, nu er den mand helt død, og nu skal vi aldrig se ham mere, så kunne vi alligevel få den tanke og det håb, at det kunne godt være, at det passer, hvad de siger i kirken. At ligesom Jesus blev levende igen, sådan kan alle vi andre også blive det. Godt nok ikke her på jorden, men så i himlen eller i paradiset. Og det er grund til, at vi holder påske. Og vi holder påskefest med blomster og med påskekyllinger og påskelam og æg. Alle sådan nogle forårsting, som viser os, at nu blomstrer det op igen. Nu kommer livet tilbage efter en lang og kold vinter. Hvor lang tid siden er det med Jesus der? Ja, det er jo 2.000 år siden, næsten. Ja. Og hvad siger du? Tror du, der er en forældringsfrist på sådan noget? Tror du, man siger om 500 år? Eller om 700 år? Nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg tror, at i kirken, der tror vi jo, at Jesus kommer en gang til. Altså, han blev rigtig levende, og så gik han rundt på jorden i 40 dage, og så forsvandt han op i skyerne, op til himlen til sin far, og der er han så nu. Og så tror vi jo på, en gang, så kommer han tilbage igen, ligesom han har været her en gang. Kommer han lige ned til os, og så siger han, nu skal der være paradis, ikke bare i himlen, men også på hele jorden. Det kan vi gå og glæde os til. Og hvordan kommer han så som gartner? Vi ved det ikke, vel? Vi ved ikke. Mange tror, at han kommer sådan, med sådan en raket ud fra himlen. Det tror jeg ikke. Jeg tror netop, han kommer som gartner, eller som min veninde, eller som en kone, eller som en god ven. Og pludselig er han der altså og siger, jeg er Jesus, og når jeg er her imellem jer, og så kan vi alle sammen pludselig se det. Nå, og lad os så sige, han kommer, vel? Er der så ikke nogen, der vil sige, ah, den tror vi ikke på? Det skal jo vise sig. Det sagde de også, da han var der første gang. Ikke? Altså dem, der slog ham ihjel, der sagde han jo også, at han var Guds søn, der kunne redde dem alle sammen. Mm. Og der var nogen, der siger, det troede vi ikke på. Nogen troede så lidt på det, at de slog ham ihjel. Sådan er det jo altid, når det handler om at tro. Altså, vi kan ikke vise noget som helst. Tror du så ikke, han har fået nok af at komme her? Man kunne godt forvente det, men det tror jeg så ikke, han har, fordi han holder jo så meget af os. Ikke? Han vil så gerne have, at vi skal have det så godt alle sammen. Og jeg tror ikke, han kan holde ud og blive ved at se på, at vi indimellem er så onde ved hinanden,
og driller hinanden så meget og fører krig mod hinanden og skyder hinanden. Så jeg tror, fordi han holder så meget af os, så kommer han en gang til at sige, nu skal I holde op med alt det vold og alt det krig. Så skal det blive simpelthen paradis her på jorden. Det kunne du godt sige med det samme, for min skyld. Ja, i hvert fald vil jeg sige glædelig påske til dig, Egon. I lige måde. Og så har du en speciel tradition, eller hvordan skal du holde påsken? Men jeg arbejder jo. Jeg holder jo gudstjeneste hele tiden, for det gør vi jo i påsken. Vi finder her også påskeæg. Jeg har en datter på 7 år, og hende skal derud og lede med påskeæg ude i haven. For det var det der med påskeharen, der lægger de røde påskeæg så ude i haven. Så ud og led efter dem. Og det er om et par timer, ja. Og du skal i gang med det. Netop. Glædelig påske indtil da, Egon. Vi har også en god tradition her. Og ved du, hvad det er? Nej. Det er Ovlalland. Han er her også, selvom det er påske. Egon, glædelig påske. I lige måde. Ovlalland, han plejer at sidde derovre, og nu er det jo sådan, så vi får mange breve med nogle digte. Og dem er Ovlalland faktisk den bedste til at sætte musik til. Så jeg kan præsentere, mine damer og herrer, drenge og piger, Ovlalland.